Hvert år dør tusindvis af mennesker af hjerteanfald, som deres krop forsøgte at dæmpe dem om i måneder eller år inden. De ignorerede tegnene, ikke fordi de var ligeglade, men fordi ingen havde fortalt dem, hvad de skulle kigge efter. I dag kortlægger vi præcis, hvad dit hjerte forsøger at fortælle dig, og hvornår du skal tage det alvorligt. Hjertesygdom er ikke noget, der pludselig opstår en dag. Det er en biologisk proces, der typisk udvikler sig over 10 til 3 år, og som sender præcise og målbare signaler i årevis, inden det kritiske punkt nås. Det store problem er, at vi har lært at forbinde hjertesygdom med dramatiske symptomer, brystsmerter, kortåndet, armsmerter, men disse er slutsymptomer, ikke begyndelsessignaler. Signalerne er langt subtilere, og de fleste mennesker har erfaret dem i årevis uden at genkende dem, som det kardiovaskulære advarsler, det biologisk set er. Lad os starte med den biologiske forståelse af hvad der faktisk foregår inde i dine blodkar. I det år, inden et hjerteanfald opstår foruden denne forståelse, giver advarselsignalerne ingen mening. Dit hjertes blodkar er beklædt med et enkelt lag, celler kaldet endotelskade, og disse celler er ikke blot et passivt rør for blodet, det er et biologisk aktivt organ, der producerer hormoner, regulerer blodtryk og kontrollerer inflammation. Når endotelskade af kronisk inflammation, oxidativ stress, forhøjet blodsukker eller tobaksrøg, begynder en reparationsproces, der ironisk nok er selve begyndelsen på den plakeopbygning, der fører til hjertesygdom. Makrofager dit immunsystem står opslugende celler, ankommer for at reparere skaden ved at opsuge den oxiderede LDL-partikler, men det kan ikke nedbryde dem og danner de såkaldte skumceller, der er kernen i aterosklerotisk plak. Dette er aterosklerose, og dette er en proces, der typisk begynder i 20'erne og 30'erne, langsomt accelererer i 40'erne og halv-30'erne, og klinisk manifesterer sig i 60'erne og 7'erne. Men her er det skjulte biologiske problem. Plakken giver sjældent symptomer, og den er stor nok til at reducere blodgennemstrømningen med 70% eller mere, og det er sendt for forebyggelse. Det er grunden til at advarselsignalerne fra de tidligere stadier er så afgørende, de afspejler ikke plakkens størrelse, men kroppens biologiske stressrespons på den underliggende vaskulære inflammation. Det første og hyppigste advarselsignal er en vedvarende og uforklarligt træthed, der ikke forbedres med Zoom, og dette er ikke almindeligt træthed, men en specifik biologisk træthed forårsaget af at hjertet arbejder hårdere for at pumpe blod gennem en snævrede kar. Dit advarselsignal er ændring i din søvnkvalitet, specifikt en øjetendens til at vågne andernød om natten eller have brug for at sove med forhøjet hoved, fordi hjertet kæmper med at håndtere venøst tilbageløb i liggende position. Det tredje advarselsignal er ødem, halvelse i ankler, fødder og ben sent på dagen, som er et direkte tegn på at hjertet ikke pumper effektivt nok til at hindre væskeansamling i kroppens laveste punkter. Og det næste overraskede kardiologerne, for da det undersøgte tandkødssygdom som kardiovaskulær risikomarkør, fandt de en direkte biologisk mekanisme, ikke blot en korrelation. Det fjerde advarselsignal er kronisk tandkødsbetændelse og blødende tandkød, og mekanismen er præcise. Det er samme bakterier. Derfor årsager parodontitis kan krydse blodkarbarrieren og direkte forstærke den vaskulære inflammation, der driver aterosklerose. Det er grunden til, at tandlægebesøg ikke er luksus, men forebyggende kardiovaskulær medicin, og forskning viser, at behandling af parodontitis reducerer kardiovaskulær risiko med op til 24%. Det femte advarselsignal er kolde hænder og fødder selv i normale temperaturer, og dette kan afspejle en reduceret perifer kredsløbseffektivitet, der signalerer at hjertet prioriterer blodtilførslen til vitale organer frem for ekstremiteterne. Men her er det virkelig interessant. Kolde ekstremiteter kombineret med et andet signal kaldet Raynaud's fænomen, hvor fingrene skifter farve fra hvidt til blå til rød ved kulde, kan indikere signifikant vaskulær dysfunktion. Det sjette advarselsignal er en vedvarende mild hoste eller hvasende vejrtrækning, der ikke kan forklares med allergi eller forkølelse, og dette kan i visse tilfælde afspejle væskeansamling i lungerne
som følge af reduceret hjertepumpekraft. Det vente advarselssignal hjertebanken eller uregelmæssig hjerterytmi, som kan opstå tidligt i kardiovaskulær sygdom, fordi det betændte hjertemuskelvalv ændrer de elektriske ledningsveje i hjertet. Men det er et problem. Disse signaler her for sig relativt uspecifikke og kan have mange forklaringer, og det er kombinationen og sammenhængen over tid, det er den diagnostiske nøgler. Lad os nu se på de biologiske markører, de blodprøver og målinger, der kan give dig et objektivt billede af din kardiovaskulære sundhed, og inden symptomerne opstår. Den første og vigtigste biomarkør er high sensitivity CRP, et præcist mål for systemisk inflammation. Og forskning viser, at forhøjet hs-CRP er en stærkere prediktor for hjerteanfald end forhøjet LDL-kolesterol. Den en kritiske biomarker er ApoB, apoprotein B, som er et præcist mål for antallet af aterogene partikler i blodet og et langt bedre risikoprediktor end det totale LDL-kolesteroltal. Den tredje biomarker er LPA, lipoprotein. Det er en genetisk bestemt LDL-variant, der er op til 3 gange mere aterogen end standard LDL, og som ikke påvirkes af diet eller motion, men er afgørende at kende. OG det næste overraskede forskerne. En undersøgelse med over 1 million deltagere viste, at 20% af befolkningen har genetisk forhøjet LPA, og de fleste ved det slet ikke, fordi det ikke måles i standard blodprøver. Den fjerde biomarkør er homocystein, en aminosyre, der ved forhøjede niveauer direkte skader endotelceller og accelererer aterosklerosen, og hvis niveau kan reducere dramatisk med B-vitaminer. Den femte biomarkør er HbA1c, det gennemsnitlige blodsukker over de seneste 3 måneder, og kronisk forhøjet blodsukker er en af de stærkeste og mest modificerbare driver af endotelskade og kardiovaskulær risiko. Nu ser vi på de modificerbare livsstilsfaktorer. Det biologiske håndtag, du kan dreje på for at reducere kardiovaskulær risiko, og videnskaben om effekterne er overraskende præcis. Kronisk inflammation er den primære driver, og den reduceres mest effektivt ikke med medicin, men med antiinflammatorisk kost, tilstrækkelig søvn, stressreduktion og regelmæssig bevægelse med lav til moderat intensitet. Den antiinflammatoriske kost er ikke en special kost. Det er en tilbevendt til hele og uforarbejdede fødevarer, olivenolie, fedt fisk, bær, grøntsager og nødder, og en reduktion af ultraforarbejdede produkter, sukker og raffinerede kornprodukter. Omega-3 fedtsyrerne, fedt fisk, EPA og DHA, inhiberer specifikt NF-kB-signalvejen, den samme inflammatoriske kaskade, der driver den endotelskade, vi har kortlagt i dag. Blodsukkermanagement er den anden kritiske søjle, og som vi har set i tidligere videoer, er det ikke blot hvad du spiser, men hvornår og i hvilken rækkefølge der afgår insulinresponset, og dermed den glukosetoxicitet, der skader endotelet. Men er rettet virkelig interessant. Søvnens kardiovaskulære beskyttende funktion er langt mere direkte end de fleste forestiller sig, og kortvarig søvn er en selvstændig kardiovaskulær risikofaktor. Under søvn sker 3 kritiske kardiovaskulære reparationsprocesser. Blodtrykket falder til natlige niveauer og giver blodkarrene fylde. Endotelcellerne regenererer, og det inflammatoriske CRP-level falder til sine laveste daglige niveauer. Blodtrykskontrollen er den tredje kritiske søjle, og forhøjet blodtryk er det. Kardiologerne kalder den stille dræber, fordi det ikke giver symptomer, mens det metodisk og konstant skader endotelcellerne i alle kroppens blodkar simultant. Det optimale blodtryk er under 120 over 80 mm kviksølv, og her 20 punkter stigning over 115 systolis fordoblør den kardiovaskulære risiko, uanset alle andre risikofaktorer. Det mest effektive, ikke-farmakologiske blodtrykssænkere, er regelmæssig moderat bevægelse, natriumreduktion, kaliumogning fra grøntsager og frugt, vægttab og stressreduktion via vagusnerveaktivering. Lad os nu tale om de specifikke livsstilsinterventioner, der er videnskabeligt dokumenteret til at reducere tidlige kardiovaskulære advarselssignalere. Vi har kortlagt i dag. Det første og mest impactfulde er 150 minutters moderat bevægelse om ugen. Ikke hård træning, men en intensitet, der holder dig i zone 2
hvor fedtforbrændingen er optimal og kortisolstimuleringen minimal. Zone til bevægelse øger direkte produktionen af nitrogenoxid i endotelskaderne. Det er molekyler, der udvider blodkarrene, reducerer blodtrykket og inhiberer plakopbygning, og som er hjertets vigtigste biologiske beskyttelsesmekanisme. Det vigtige element er styrketræning til gang om ugen. Musklerne fungerer som en metabolisk glukosevask, der reducerer det kronikerede blodsukker, der skader endotelet. Men der er et problem, der sjældent nævnes i kardiovaskulær forebyggelse. Stressens direkte biologiske effekt på hjertets struktur og funktion er undervurderet og underbehandlet. Kronisk psykologisk stress aktiverer det sympatiske nervesystem kontinuerligt og holder kortisol og adrenalin forhøjet, og disse hormoner er direkte kardiotoksiske ved kronisk eksponering, der øger blodtrykket, øger blodets koagulabilitet og accelererer endotelskaden. Og det næste overraskede forskerne, for data fulgte 200.000 mennesker over 10 år, fandt de, at kronisk arbejdsstress alene øgede risikoen for hjertesygdom med 230% uafhængigt af alle andre risikofaktorer. Den biologiske løsning er vagusnervaktivering, og det mest dokumenterede metode er diafragmatisk vejrtrækning, koldvandeksponering, meditation og social forbundenhed, alle med direkte målbar kardioprotektiv effekt. Hjertefrekvensvariabilitet, HRV, er et præcist biologisk mål for vagusnervtårnens kardiovaskulære beskyttende kapacitet, og en lav HRV er en selvstændig prediktor for kardiovaskulære hændelser. Men vent, det er ikke hele historien, fordi det er et tredje og mindst kendte lag i kardiovaskulær forebyggelse, som handler om tarmmikrobiomet og dets direkte produktion af kardiovaskulære risikometaboliter. Trimethylaminoxid, TMAO, er en metabolit produceret af visse tarmbakterier fra carnitin og kolin i rødt kød og æg, og forhøjede TMAO-niveauer er forbundet med 3 gange øget risiko for kardiovaskulære hændelser. Men, og dette er afgående TMAO-produktionen afhænger ikke blot af hvad du spiser, men af hvilke bakterier der dominerer dit mikrobiom. Og mennesker med et mikrobiom rigt på lactobacillus og bifidobacterium producerer markant mindre TMAO fra samme kost. Dette er endnu en grund til, at tarmsundhed er hjertesundhed. Og de probiotiske og prebiotiske strategier, vi har diskuteret i andre videoer, har direkte kardiovaskulær relevans. Hvad bør du gøre med alle disse informationer, og i hvilken rækkefølge bør du handle? Det første skridt er at kortlægge din biologiske baseline, bed din læge om en udvidet kardiovaskulær blodprøvepanel, inkluderende hs-CRP, ApoB, LPA, homocystein og HbA1c, ikke blot den standard totale kolesterolmåling. Det skridt er at kortlægge de 7 advarselssignaler i din krop systematisk, ikke panikker over enkeltforekomster, men noterer mønstre og kombinationer over tid. Det tredje skridt er at implementere de 4 biologiske søjler, anti-inflammatorisk kost, blodsukkermanagement med timing og rækkefølge, søvnoptimering og vagusnervaktiveringsprotokol i den rækkefølge, der passer din hverdag. Det fjerde skridt er at måle dit blodtryk regelmæssigt. Mindst en gang om måneden, fordi blodtryk er den enkle og let tilgængelige biomarkør, der afspejler den samlede vaskulære sundhedsstatus med umiddelbar biologisk præcision. Din krop har forsøgt at kommunikere med dig hele tiden, og nu har du sproget til at forstå, hvad den siger. Hjertesygdom er i langt de fleste tilfælde ikke uundgåeligt skæbne. Det er en biologisk proces, der kan modificeres, bremses og i mange tilfælde vendes, men kun hvis du handler på signalerne, mens der stadig er tid. Det valg, du træffer i dag, afspejler sig i de biologiske markører, der måles om 5 år, og de biologiske markører, der måles om 5 år, afgår den kardiovaskulære hændelse, der enten sker eller ikke sker om 20-30 år. Dit hjerte har sendt dig signaler, og nu har du det biologiske sprog til at forstå dem, handlet skabende til at reagere på dem, og viden til at prioritere. Der faktisk rykker nullen. Hvis dette resonerer det med dig, abonner på Krop Kode, og del denne video med nogen, du holder af, der måske ignorer signaler fra sin krop uden at vide, hvad det betyder. Her nedbryder vi den præcise videnskab på hjertets biologi, blodkarrenes sundhed og de biologiske mekanismer, der afgør dit kardiovaskulære liv,
i et sprog alle kan forstå og anvende. Sæt tommelfingeren op. Kommenter neden for hvilket af de 7 advarselssignaler du genkender fra dit eget liv, og del det med nogen du holder af, for dette er information, der kan ændre livsforløb. Og husk, det handler ikke om at leve i frygt for dit hjerte, det handler om at leve i biologisk bevidst respekt for det signalapparat, der har beskyttet dig hele dit liv. Dit hjerte er ikke din fjende, det er dit liv, og det fiskede til dig længe inden det råbte. Nu lytter du, og det ændrer alt. Og det 7 advarselssignaler, vedvarende træthed, søvnændringer, ødem, tandkødsbetændelse, kolde ekstremiteter, uforklarlig hoste og hjertebanken, er din krops præcise og biologisk meningsfulde forsøg på at fortælle dig, at noget kræver opmærksomhed. Gem denne video som din biologiske reference guide, og se den igen om 6 måneder for at vurdere om signalmønstrene i din krop har ændret sig. Krop Kode, din biologiske kode til et liv med forståelse, ikke frygt, og den vigtigste handling du kan tage efter denne video er at bestille den udvidede kardiovaskulære blodprøve hos din læge, hs-CRP, ApoB LPA, homocystein og HbA1c, for det viden er den første biologiske intervention. For de advarselssignaler din krop sender dig i dag er langt lettere at handle på end det signal, den sender dig om 20 år. Handle nu, ikke om 20 år.